Miners potential betyder, at 95% af de beslutninger, jeg tager, skal være rigtige. Jeg må kun lave 5% fejl i de beslutninger. Må jeg spørge om ting, hvad er der oppe på nu? Jeg ligger den gode ende af 80. Nogle gange så er jeg så lige, hvor der skulle ikke have parkeret. Det er små ting. Ja, ja. Og så er jeg så gået videre, fordi nu tænker jeg, hvis nu at der er præsidentvalg, ikke? Mm. Du ved, hvordan de finder alle de skeletter, man har i skabet. Der er jo ikke præsidentvalg i Danmark. Nej, men hvis der nu er, og de finder alle de skeletter i skabet, så skal man ligesom rydde op. Så kan man lave sådan en liste. Hvad var det, jeg gjorde dengang? Så jeg ligesom har et overblik over, hvor har jeg kvaret mig?